Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave noget legetøj-video. Hvis I kan se det her, så er det her Mr. Spy Plants. Det her det er en af mine første videoer, det er min nummer anden video. Og prøv at se, det her det er Mr. Beast. Hvis I kender ham derude, så er han en meget rig fyr, og det er sådan Mr. Beast squishy jeg fik i dag. Og så kan man dreje på hovedet sådan her. Og det er faktisk meget sjovt. Prøv at se, når man hiver ud i armen, så kommer der sådan nogle lyn-agtigt. Eller hvis man hiver ud i den anden arm, kommer der også nogle lyn. Man kan også godt hive ud i benene. Der kommer ikke så mange lyn, men det kan godt komme. Kommer der noget her? Kan I se det? Nej. Og så er det også lidt sjovt, så jeg gør det her. Prøv at se, hvad jeg har lært. Det var sådan en trick, jeg bare lige gjorde. Jeg tager armen ind i kroppen. Så jeg ud og sådan der. Ja, og den var meget sjov til at squeeze. Det er bare en inspiration for Mr. Beast. Og prøv at se, hvad jeg også har lært med den. Fuck det. Jeg undskyld, det er lidt for dig, men jeg vil vide i videoen. Det var en squeeze, jeg fik for lidt tid siden. Og det var også meget sjovt, det er sådan en firkantig kugle. Der er nogle af mine venner, der har den ind. Ej, jeg skal lige have sådan noget her om munden. Nu er det fordi, jeg lige er blevet lidt hævn til læber. Nå, men det her det er en af mine venner. Han har den i grøn. Og den var i går. Nu skal jeg lige høre noget. I går, ikke? Så var det sådan, så var jeg i skole, og så havde den med, fordi jeg glemte at tage den og lægge den derhjemme. Det var noget med min jakke. Jeg så skulle ind til den sidste time, så der var matematik. Og jeg går i FSC bare lige. Hvis I synes, det larmer totalt meget, så er det mine forældre. Nogle gange så taler jeg bare ret højt. Jeg hader dem også. Eller jeg hader dem ikke, men... Og nogle gange så siger jeg også bare, kan I ikke lige tige stille? Men det her, det er bare sådan en video. Det er ikke sådan inspireret af noget, eller... Bare sådan en video, bare sådan lige tilfældigt. Og hoppe der lige ind på Mr. Spy Plants merch, og så få den her, den er så dejlig. Og hoppe ind på Mr. Beast, men jeg kan også få den her inde i nogle... hvad det nu hedder, butikker. Der fik jeg for eksempel en, jeg fik en i min butik. Den her kan man få den det samme sted som den der. Jeg kan huske, måske have nogle ting, andre ting snart, men jeg har også en anden ting her. Det er en Nicketogo-bams. Hvis I kender Nicketogo, så vil I sikkert give mig ret i, at han er meget god. Det er som jeg godt kan lide. Man kan se, det er en Nicketogo-bams. At jeg har mange YouTubers ting. Jeg har dem sådan hus. Hvis vi lige venter på, at jeg kommer tilbage snart. Farvel. Kommer igen snart. Ja. Så er jeg tilbage. Jeg synes, der gik lidt tid, så må jeg undskylde. Fuck, den rødt min trøje. Nå, lige meget, det går sikkert væk. Så fik jeg den her. Okay, hvis I kan se den, så er det sådan en squishy. Tryk kommer der i regnbuefarver, og den er meget sjov at lege med. Se. Men det her ikke, det er faktisk lidt en dårlig ting, fordi prøv at se, de smitter af så hurtigt. Bare de sidder og squishy på sådan her. Hvis I kender Alexander Husum, han er meget kendt YouTuber, hvis I kender ham, så er hans Peeps-figur, og når I får ham, når I så åbner æsken, så kan I få en sjældent, eller I bare få en normal, eller kan I også få en, som man kan sælge for 100.000 kroner over på loppemarkedet, eller hvor man vejen. Der er en Peeps-figur, og hans ting, som der er derinde, det står derinde, og den kan jo godt stå, fordi den kan jo stå på min hånd. Og den kan også bare stå på noget bord. Kan jeg ikke lide? Jeg finder intet. Det fik også bare lort.
skulle det kun... Jeg fandt ikke noget. Så, men han kan i hvert fald godt finde noget at stå. Præcis sådan der. Du kan se det. Og så har jeg gået videre til... Nu er det færdigt. Det er ikke en rigtig lort alt sammen. Men man skal også ud og vaske fingrene, når man lige har rørt ved den sådan lidt. Den lugter forfærdeligt. Og snøjstøj, så lugter den bare lidt af det. Det er smidt, men det er jo også snakket væk. Så nogle af mine venner fik en fødselsdagsgave, og så fandt jeg den bare der, hvor jeg var henne. Og så var det sådan lidt, det var bare sådan, kunne være meget fedt. Nu kan du se her. Det er sådan, og der er en anden squishy, en anden er squishy. Og jeg har engang haft en squishy, men den gik i stykker, fordi den sprang. Og det var så ikke så sjovt. Det sprang bare sådan ud over mig. Altså, jeg så bare sådan en squishy ud. Jeg så bare ud over med hele luften i tøjerne. Men det landede heldigvis ikke kun, tror jeg. Og det er så for den her video i dag. Farvel.